Jo, alle sammen, der har man her, og i dag så starter vi på en ny gaming podcast, og den her gang har jeg to personer med i den her gang. Det ene, det er Rainbow Hysel. Hallo. Det er jeg ikke. Nej, fordi nu har vi mødt dig, så du er bare væk nu. Og så har vi, Emil, a.k.a. Danske Game, Danske Anime Reviews. Er det rigtigt sagt, eller? Ja, det er fint. Okay. Det lyder også godt. Jamen, nu kender jeg alle sammen til Hysel. Min tidligere The Gaming Podcast. Så jeg tænkte på, lad os introducere Emil. Hvad er du, og hvad laver du? Og ja, er det klar? Hvem er du? Hvad laver du? Hvem er jeg? Hvad synes I, jeg skal sige? Er det... du kan starte med, at det er for nogle videoer, du laver. Okay, ja, det er en god start. Ja. Det er en god start. Jeg er 30 år, jeg er seriekiller og pædofil. Nej, det er det ikke så meget. Okay. Men i hvert fald... jeg er 17 år, og jeg laver videoer, hvor jeg laver reviews over animes. Jeg laver ikke særlig mange, men jeg har lavet nogle stykker. De er mega gode. Mange tak. Det var slet. Ja, det er de. Jeg er et kæmpe fan. Nej, Jeg er en kæmpe fan. Det har jeg selv. Kæmpe fan. Det var derfor, jeg tog med. Det var kun derfor. Men altså, når du laver anime reviews, så tænker jeg, hvorfor? Altså, regner du med, at der var mange, der ville se det, eller regner du med, at det var sådan, du synes, det var sjovt nok at lave? Jeg regner nok ikke med, at der var så mange, der så det, men det var mest fordi, jeg synes, det var sjovt lige at prøve. Mm. Hvad synes du om det nu? Der er så heller ikke så mange, der ser det, så det er så ret i. Hvad synes du om det nu? Altså, det kunne du vel stadig godt lide at lave, tænker jeg så. Det kan jeg godt. Jeg er faktisk i gang med en lige nu. Interessant. Interessant. Det vil du ikke afsløre, hvad er, eller hvad? Nej. Dang it. Shit! Okay. Nej, fint nok. Jamen, så tænk, okay. Jamen, så når nu du siger, du er laver anime reviews og sådan noget, så kan jeg næsten regne ud, du også er en kæmpe anime-fan. Ja. Ja, okay, godt så. Ligesom Rainbow Hysel, så det er fint nok. Så tænker jeg, hvis nu du kan lide, eller når du er en kæmpe anime-fan, hvad for nogle anime-genre ser du, eller hvad for en anime er din yndlingsanime? Genrerne, det er sådan lidt af det hele, men jeg kan ret godt lide sådan noget sci-fi, og egentlig også fantasy, og egentlig også romance. Jeg tror faktisk, jeg kan lide de fleste. Mm. Bare anime er god, så det er jo egentlig lidt lige meget, hvad det er. Ja, ja. Okay. Og så min yndlingsanime, den er svær. Ja. Altså, du kan eventuelt komme med flere yndlingsanimer, altså du bør komme med én kun. Jeg kan ligesom ikke lige finde min liste frem, ligesom der er noget, jeg lige kan... Ja, ja, kan du godt. Jo, for din liste. Hold op. Okay. Ah, ja, ja. Okay, lad os se. Der er mange. Sakamichi no Apollon, den kunne jeg ret godt lide. Åh, ja. Den har du lavet en anmeldelse på, har du ikke? Jo. Jo, jo. Ja, den var dejlig. Det var bare dejlig. Den var pure dejlig. Jeg kunne også ret godt lide Darker Than Black, selvom slutningen var sådan lidt tam. Mm. Der var egentlig mange. Ichikon Friends, den er også god. Den er så ikke... Jeg sidder bare og læser min liste igen, så hver gang der er sådan en, jeg kører. Ichikon Friends. Den lyder interessant faktisk. Den kan godt være, jeg skulle lige tjekke ud. Det okay. Er på min want to watch liste. Hvad? Sagde du? Jeg sagde bare, den er på min want to watch liste. Nå, ja. Yeah. Der kan vi... Nej, Ichikon Friends? Ja. Yeah. Eller så dejligt. Den er sådan en lille nuttet anime. Ja, ja. Det kunne være, at jeg skulle lige tjekke den ud i hvert fald. Det er interessant. Men okay. Jamen, så tænker jeg... Okay. Har du så nogle andre YouTube-kanaler, du ser, som også er anime-interesseret eller sådan noget? Som er en anime-genre eller hvad? Altså... Jeg ser... Hvad er det, hun hedder? Jeg ser Glass Reflection. Mm. Som laver anime-reviews. Men ellers ser jeg... Altså, så har jeg nogle, der laver AMV'er, som jeg også ser. Ja. Men ellers er det ikke, fordi jeg sådan... At jeg ser vildt meget på YouTube, der har noget det at gøre. Mm. Ah, okay. Jamen, så er der jo også for eksempel... Hvad nu det hedder? Det er fordi, jeg kommer i tanke om nemlig en dansk AMV med, eller hvad man skal kalde det.
Han hedder Naruto 2650. Jeg ved ikke, om du kender til ham. Bedste navn. Nej, kender jeg ikke. Nej, det kender jeg heller ikke. Okay. Han laver nemlig... Mr. Naruto 2650. Det er fordi, hans gamle account blev slettet. Men han laver jo AMV'er. Og danske AMV'er, faktisk. Danske sange, eller hvad? Ja, ja. Det er faktisk ret, det er ret interessant. Og jeg har faktisk selv også lavet en dansk AMV. Så det er ikke fordi, at jeg vil self-plug på den her måde, men det er sådan... Jeg synes også, det var ret interessant. Jeg var med til Genki Con til den, nemlig. Men ja. I kan i hvert fald tjekke ham ud nede i beskrivelsen, i hvert fald. Mr. Naruto 652. Den er ret nice, nemlig. Det sjove er faktisk, at når jeg prøver at søge på YouTube efter danske anime, eller et eller andet generelt, så er det, at dine videoer kommer frem, faktisk. Og det er det, jeg synes, der er faktisk ret interessant, at du er, har den her niche her. Det er jeg en lille smule smart, så det, de ja. Prøver, der søger på det, der vil min rent faktisk komme op. Det vil det nemlig, og det synes jeg faktisk var, nemlig, som du selv siger, rigtig smart. Men jeg savner også flere, faktisk, som laver sådan noget. Det kunne være rigtig fedt. Ja, jeg ved ikke, anime-type videoer. Så tænker jeg, at jeg kunne spørge begge to, hvad for nogle typer videoer skulle man lave, hvis man skulle lave noget anime-relateret? Ja, nu har du i gang med at spørge Emil, så han kan lige tage først. Ja. Ej, du tager først, jeg har lige brug for at tænke. Nå, ja. Jeg har ikke lige det. Altså, jeg ved det personligt ikke. Nu søger jeg selv lige bare på sådan dansk anime som et meget stærkt søgeord, og ja. Du har hørt op som den første med ja, Emil, ikke også? Ja. Og det, altså, det er positivt over til de der store, de stærke søgepunkter i form af, altså, dansk anime bagom, så dukker du op. Det er meget stærkt, og ikke noget specifikt noget, som har noget med dig at gøre. Men tilfældigvis så siger YouTubes søgeresultater, at det er jo bare fantastisk, at du skal have alle de her views her. Alle de, her, de mennesker, som søger efter dansk anime, de burde se de her videoer. Og det er jo fantastisk at have de her søgefelter. Jeg også, går personen selv efter. Så vidt muligt, hvis folk søger efter noget meget specifikt inden for dansk Pokémon og sådan noget i stil, så kigger jeg i hvert fald efter, hvor jeg ligger henne disse punkter der. Fordi det, jeg synes, det er vigtigt at have kan man sige, overtaget et stort søgefælles. Og tilbage til det med anime-video. Jeg ved simpelthen ikke, hvad for nogle anime-videoer folk skulle lave. Reviews, jeg er frisk på at se flere af dem, men altså, hvis for, det er meget arbejde, det kan jeg forestille mig. Men så jeg ved ikke, om... Ja, ellers så måske, altså, måske bare nogle personer, som snakker om anime, eller en eller anden form, kunne også være interessant. Jeg ved, at der er nogen... Nu ser jeg ikke personer, som laver sådan first looks, men det kunne måske også være interessant af en eller anden form. Hvis der kommer noget nyt ud, så lige sige, ja, first look, det her det ser måske specielt ud, jeg ved det ikke. Ellers, jeg har ikke andre forslag. Nå ja. Hvad med dig, Emil? Har du kommet på tanker om et eller andet? Jeg tror også bare, at det egentlig bare lidt af det hele. Fordi... Det er sådan, ja, lidt af det hele. Ja. Lidt af det hele. Hvordan kan man lave en video lidt af det hele, som har med anime at gøre? Det er bare, man tager sådan lidt af ditten, og så tager man lidt af datten. Okay. Udfordring til en eller anden. Jamen det er det faktisk. Lav sådan en video med lidt af det hele. Lidt af det hele. Fordi at, der er jo Cute Geek Face, han laver jo anime, han laver jo gameplay af anime-spil. Og det er nemlig ret interessant. For eksempel Hatsune Miku og nogle andre anime-spil, Higurashi, ved jeg også, der er. Og det og Corps Party også, skulle jeg nævne. Det er jo alle som anime-spil, og det synes jeg også er interessant, at han laver gameplay af mest anime. Så det er også ret interessant at se flere af at lave, og forhåbentlig så kan jeg også selvfølgelig lave nogle anime-gameplay-videoer. Men jo, det er jo måske lidt svært at pinpointe, hvad for nogle typer videoer man skal lave, som har med anime at gøre. Men en anden eventuelt, jeg gerne vil have set, det er en spilfigur, review, eller ting, som folk køber, og så reviewer det. Det kunne jeg godt være interesseret at se. Du mener, som altså, sådan noget, som alt interesseret for anime, som du køber en anden figur, du køber en anden. Ja. Samlet, altså sådan en complete edition, og sådan noget, hvad fanden. Ja, netop. Eller noget om det. Ja. Sådan en anden stil. Ja. Det vil være interessant. Det er sjovt, men der er bare virkelig lille publikum for det. Specielt, okay, der er et stort publikum for det, bare ikke i Danmark. Det er nemlig rigtigt, så jeg tror heller ikke, at folk skulle forvente, at de får mange ser ud af det. Ja, det er også det. Ellers så tænker jeg også selv, for eksempel AMV'er, altså anime music videos, de er jo heller ikke så populære på YouTube. Altså det, der er mest populære, det er jo gameplay, og det, jeg synes, der er nemlig fedt ved Cute Geek Face, det er, at han nemlig har lavet gameplay samtidig med, at det er anime-relateret. Selvom han ikke får så mange seere, så generelt, så er det faktisk, at anime og manga, det er en, niche, som ikke får så mange seere, hvilket jeg synes er synd, men... Det er bare min interesse. Det er jo vores interesse jo.
Ved I godt, når man søger på et dansk Pokémon på YouTube, så er det jer to, der kommer frem som de to første? Det ved jeg godt. Ja, nogenlunde. Jeg kan selvfølgelig ikke sige præcis, hvad folk forsøger efter, fordi nogle af søgeresultaterne har også noget at gøre med, hvor du er fra og hvad du ser sådan tydeligt. Men altså, når jeg selv søger, ja, så er det... Jamen, det ved jeg godt. Det ved jeg nemlig godt. Det har jeg også lagt mærke til. Der kommer også Robin Kaj, kan jeg lige mærke til. Men jo, det er rigtigt. Altså, det er også det, der er sjovt. Det snakkede jeg også om i sidste episode, nemlig med Rainbow High selv, at når man søgte på ham, eller når man søgte på dansk Pokémon, så kom hans videoer og mine videoer frem. Fordi det er ikke så mange, der laver gameplay af videoer. Jeg har set Robin Kaja lave det. Jeg har også set nogle andre små YouTuber lave det. Nu siger små YouTuber, det ved jeg ikke hvorfor. Men andre YouTuber, som laver gameplay af Pokémon. Men ja, det er ikke de folk, som man ser. Og det er også nok fordi, det ikke er så populært, som man måske har regnet med. Nu kan jeg så se, at min video, som handler omkring Pokémon Generations, Pokémon 3D RPG-spil, den har 4.000 seere. Også fordi, at det jo måske er interessant at se Pokémon i 3D. Tænker jeg. Ja. Men det ved jeg ikke. Men ja. Det er det, altså... Og så på den anden side, jeg tænker ikke, at... Altså, nu snakker vi tilbage til anime. Altså, jeg tænker ikke, at anime faktisk er en niche for fredag. Jeg tror, der faktisk er ret mange, der ser det. Jeg tror bare mere, det er det med, lad os sige, hvis du ser anime, så det er måske ikke nødvendigvis, at det er interessant at se gameplay anime. Det er måske ikke interessant at høre reviews for dig. Det er måske, der er måske meget, der ikke er interessant for dig. Du er ikke interesseret i reviewen for helt ærligt. Så det er måske ikke så meget niche, at folk ser anime. Det er mere niche, at dem, der ser anime, de vil se noget andet, som andre folk har. Det er det ikke noget i den stil, altså. Yeah. Man kan måske tænke, at de ser videoer i forvejen, hvilket er animerende. Nu skulle de se mere. Ja, men det er rent nok. Ja. Den ligger der selvfølgelig også. Ja. Altså, jeg kunne... De er sådan lidt mere nørdede. Altså, den er godt sådan... Har set så meget anime, de er ved at løbe tør for noget at se. Mm. Og så begynder de måske at finde ud af, hvad de er, de skal se på YouTube, for eksempel. Ja. Og blogs og sådan noget. Så nok man sådan begynder at blive lidt hardcore til det. Mm. Jeg tror faktisk, en anden ting, man eventuelt kunne lave, det var at udvide den her review-genre, og så sige, at man kommer med en panel af anime-reviewers, hvor man ligesom snakker omkring, hvad for en anime man har set. Om det en video samtidig. Ja. Åh, det kunne være fedt. I hvert fald noget, jeg tænkte på, man kunne jo lave i hvert fald. Det var i hvert fald være nice. Hint, ej. Vi tror, jeg kunne lave det. Og så måske nogle andre flere, som også var interesseret i at snakke omkring anime og sådan noget der. Så kunne man lave noget nyt der. Det kunne i hvert fald interessant, tror jeg. Eller sjovt i hvert fald for os, som er anime-interesserede. Du tænker sådan... Nu quoter jeg den her, eller ikke quoter, jeg sætter den i gåsøjne, siger sådan en podcast, hvor vi snakker om... Ja. Kan man sige, du vælger en liste af animere, og så hvis alle, kan man sige, så vil alle højsynligt have set den, og så kan man komme med forskellige meninger og holdninger til, hvorfor showet er godt dårligt, hvorfor skal man sige, hvorfor skal man ikke sige det. Noget i stil, eller hvad? Ja. Det er det. Yes. Det er sådan noget i stil, der. Og det var sådan, jeg tror måske, det var et hint, måske. Ved du ikke? Eller hvad? Så jeg er frisk på whatever, fordi jeg har ingenting at lave, når jeg ikke kan. Ja. Nej, nu ser vi i hvert fald, det lyder i hvert fald interessant. Det kunne i hvert fald være noget, jeg synes vil være sjovt at lave. Men ja, jeg tror i hvert fald, vi lader os lige tage tilbage til, til vores spørgsmål her, og så tage tilbage til on topic måske. Hvor startede vi? Det er mere... Okay, så. Så det er et helt nyt spørgsmål. Så jeg tænkte på... Yes, back on track. Emil, hvad for nogle spil spiller du? Spiller Emil spil? jeg spiller Minecraft, rigtig meget Minecraft. Mm. Og jeg spiller Hearthstone, rigtig meget Hearthstone. Hearthstone, yeah. Og det var så det. Okay. Altså free to play. Eller ikke free to play. Ja, okay. Men er der en grund til, at du ikke spiller flere spil? Eller er der en grund til, at du for eksempel tænker, jamen Minecraft og Hearthstone, de er bare geniale? Altså, jeg spiller ikke de der... vildt populære spil, fordi de vildt populære spil, de tit også er meget ressourcekrævende, og det kan min computer ikke helt gøre. Okay. Det er ligesom... Fact. Mange af de spil, den kan jeg ikke trække. Mm. Og det er egentlig... Og for... Ligesom, hvis man har en computer, hvor man aldrig rigtig har spillet, nogle af de der ressourcekrævende spil, så begynder man også langsomt egentlig ikke at være så lidt vild med den, og så begynder man at... Man udvikler ligesom lidt en smag efter det, man kan spille, ikke? Ja, I get it. Ja. Men tænker så, hvad for nogle spil, undskyld, kan du lide så? Ja, Minecraft. Jeg tænker mere genremæssigt. Ja, det var måske det, jeg skulle lide. Sorry, det var mig, der
var dårligt til at stille spørgsmål. Men jo, altså når jeg tænker på Minecraft, så tænker jeg på sandbox games, eller hvad? Er det sådan noget, du kan lide, eller hvad? Ja, det kan jeg godt lide. Jeg har også spillet meget Starbound på et tidspunkt, hvis I kendte det. Det er sådan lidt ligesom Terraria. Ja. Hvis jeg købte det til mig, jeg spillede det aldrig. Men jo, Starbound, den kender jeg godt. Ja. Jeg synes, nogle sådan adventure-spil, hvor altså, grafikken er lidt lige meget for mig. Det er mere sådan historien og ligesom følelser, når man spiller det. Mm-hmm. Jamen, det er sådan noget, du er interesseret i, eller hvad? Ja. Så nogle, også nogle spil, som måske drager dig ind i spillet, måske, tænker jeg også. Som får dig til at, som drager dig ind i spillet, altså som får dig til at føle, at du er en del af spillet. Ja. Ja, ja. Så tænker jeg for eksempel også som Only If. Det er et gratis spil på Steam. Det er et psykologisk, hvad hedder det, puzzle adventure, ikke adventure, men et puzzle game med psykologiske sådan bagtanker i det, og det er rigtig god. Det er et spil, som rent sagt mindfucker dig, og man tror måske, man ved, hvad spillet handler om, men på den anden side, så kommer der kommer sådan rigtig mange forvirrende ting med elementer i det, og det gør, som spillet, det bliver faktisk rimelig interessant at følge med i. Det er ikke så langt, men det er stadig interessant. Så det kunne i hvert fald noget, I begge to kunne tjekke ud i hvert fald. Ja, vi siger, det lyder faktisk ret sjovt. Tror jeg har hørt om det. Nå, der er på nye spil. Det så skal det enten være, at der er nogle venner, som spiller det i forvejen, og som lige startede på det også. Så skal vi bare have fundet interesse for det spil. Ja. Jeg starter normalt ikke rigtig på nye spil, hvilket også er en downside lidt, fordi så nogle gange så sidder jeg, så laver jeg faktisk ingenting. Nej, netop. Men i hvert fald, det kunne være interessant også lige at se jer, hvordan I havde det med spillet. Jeg har selv spillet det, og jeg har en video med det på YouTube. Men i hvert fald, det er i hvert fald noget, I kunne være interesseret i at spille. Ellers, nej, du sagde ikke, du så ikke så mange YouTubere. Så det er okay, fint nok. Så tænker jeg så et nyt spørgsmål. Du kender du dig godt til Splay og Maze? Ja. Ja, hvad synes du om dem? Det ved jeg ikke. Okay. Jeg kender til dem, men det er ikke sådan... Du er ikke sådan stor. Jeg har gjort så meget endnu, men ligesom sådan... Du har ikke sådan nogen holdning til det? Nej. Nej, okay. Nej. Nej, det er fint nok. Nej, det var for... Jeg vil bare gerne høre generelt, hvad folk mener omkring de her forskellige multichannel networks der, hvordan det er. Det er fedt og sådan noget. Men det er ikke fordi, man sådan... Jeg kan ikke mærke forskel på det danske YouTube-community, fordi de har meldt sig til det. Ja. Jeg kan huske, at I snakker om til at starte, men så er det jo fordi, så kan vi jo gøre alle mulige ting sammen og sådan noget, men det synes jeg ikke, fordi der har været så meget af. Nej, okay. Det er faktisk ganske interessant. Fordi at nu har mange YouTubere, der snakker omkring, at vi skal arbejde sammen og sådan noget der, og så bliver der lavet sådan en... Så, nej, men det gør det jo på en måde, fordi så er det jo, at ja, nogle YouTubere, de laver den her multichannel network, hvor Robin Kajas, Brian fra Danmark og Flemsman One og alle de andre der, de ligesom arbejder sammen på den måde. Så er det dem, der arbejder sammen, og så er der for eksempel nogle andre små YouTubere, som os, eller små YouTubere, det ved jeg ikke, men også YouTubere som os, som også bare lige laver videoer, fordi vi synes, det er sjovt. Som ikke har så meget med multichannel, som ikke er så store og ikke har multichannel networks eller noget i den stil der. Så ja. Men okay, så tænker jeg, nu er også et spørgsmål til begge to her. Hvad synes, hvordan udviklingen har været, altså fra at da I startede til nu, om I har oplevet noget på YouTube, som er ligesom forandret, og så nu tænker jeg så også, den danske YouTube-community-mæssigt, men også systemisk-mæssigt er det blevet. Altså, synes I, det har været sjovere at lave YouTube-videoer, eller har jeg? Synes I, at YouTube-systemet er bare blevet endnu mere ringe og åndssvagt? YouTube har fået det der lydbibliotek, hvor man flot kan bruge musik til sine videoer. Yes, netop. Det er ret fedt. Jeg har aldrig brugt det. Jeg har brugt det. Mm-hmm. Altså, en ny feature, som YouTube er interesseret, der har jeg brugt den der video-klip-sammen-ting. Det er faktisk ret belejligt, hvis det er, for eksempel, jeg har livestreamet noget. Så lader jeg bare Twitch uploade 15 minutters opklipning, og så lægger jeg 2-5 minutter sammen, så det er en 30 minutter også, og så er det en episode. Fantastisk, ikke også? Men ellers så er jeg sådan lidt... Med udvikling af YouTube, så siger jeg bare for nye mennesker, held og lykke med at være rådbier. Ja, okay. Så der ligger den jo. Jeg har haft, jeg tror, 2 kanaler, jeg har prøvet at... Ligesom at bare lave nogle videoer på, du bliver ikke opdaget længere, som du gjorde før. Hvis du ikke gør, altså hvis du ikke har andre sources end bare dine YouTube-videoer, som får folk ind, altså hvis du ikke reklamerer på andre steder eller sådan noget shit i den stil, så har du ikke nogen chance overhovedet. Netop. Så algoritmen bare ikke noget i på nogen måder længere. Eller det kan godt være, at de lige så noget nu, som de var før, men der er mange flere mennesker, så ja. Der ligger den. Med dig, Emil?
Ja, hvad med mig? Det ved du ikke helt, eller hvad? Bruger I det der, kender I godt det der, der hedder fanfinder på YouTube? Ja. Bruger I det? Jeg prøvede at bruge det i hvert fald på et tidspunkt. Det er jeg i hvert fald... Du har ikke brugt det. Det er bare, fordi jeg ved, hvad det er. Jeg har selv brugt det, men det er ikke, fordi jeg kan mærke nogen forskel, men altså, det er jo også lidt svært at vide, hvor det er, man får sine subs fra. Ja. Men det synes... Jeg har set nogen... Ja. Nå, undskyld, bare fortsæt. Jeg har set, der er jo lidt der fanfejl, der folk lægger video op, det bliver så lagt ud som reklamer på video, og jeg har set nogle af de der reklamer der, der er nogen, der får de der reklamer ud, men ja. Jeg har så svært ved at se, hvor alle de her reklamer forsvinder hen, for der må være mange folk, der bruger dem, men hvor forsvinder de her reklamer hen, for jeg kunne se et par. Ja, jeg kan huske en periode, hvor jeg så virkelig mange, og så det, har jeg faktisk ikke set nogen siden. Så det er nok ikke helt så godt som, så det er i hvert fald meget dårligt til at rent faktisk placere dem der, hvor de skal. Hvilket er det, de reklamerer med, at de kan. Mm. Så det er jo bare fedt. Kom på YouTube. Men det er også interessant, nemlig, at Heisel snakker omkring det der med, at det bliver sværere og sværere at blive opdaget på YouTube. Ja, så, der er så meget. Mm. YouTube, det er rigtigt. Det er sindssygt. Da jeg lavede videoer for 5 år siden eller mere faktisk, der var det, jeg startede med at lave AMV-videoer. Og... der var det, jeg blev mega hurtigt opdaget. Og danske AMV'er, det var sådan noget, hvor man tænker, jamen, det er jo dansk, det er anime. Det burde ikke være sådan noget, der burde blive populært, men jeg kunne huske, at jeg fik 10.000 på en af mine her videoer, og jeg tænkte bare, wow, hvad fanden er det for noget? Men så var det jo, at, at det udviklede sig og blev til copyrighted og strikes, og så blev det bandet osv. osv. Så jeg prøvede at finde nogle nye ting. Og der var det, startede med, da jeg lavede videoer på den her kanal her, Commentator Boy, der var det, at jeg også blev rimelig hurtigt opdaget, men så blev det sådan, efter jeg lavede flere videoer, der endte det med, at jeg ligesom forsvandt på en eller anden måde i YouTubes algoritmer. Altså, jeg kunne ikke sådan blive set mere på den måde, og det er ikke, fordi jeg bærer af på den måde, det er ikke derfor, det er bare sådan mere, okay, sådan er det bare agtigt. Ikke fordi jeg er ked af det. Men ja. Okay. Jeg kører det. Jeg får ikke flere sager. Hvad er det for noget? Ej. Men jo. Jeg synes i hvert fald også, at det er måske lidt trist, at man ikke måske bliver lidt mere set. Men også på den anden side, min video, det er heller ikke så meget relevant for den generelle audience, tror jeg. Så den giver også god mening på den måde. Jamen, du laver jo også mange forskellige videoer. Netop. Og det er der også nogle mennesker, der ikke kan lide. Nogle mennesker vil bare sådan have de subscribers ind, fordi det kun er det, de vil se. Mm. Mm. Og Heisel snakker nemlig omkring, at netop med det, de videoer, jeg laver med, at de er måske lidt anderledes, de er anderledes, så de er sådan forskellige hele tiden, jeg laver, så det kan også godt være, at jeg ikke bliver set så meget, på grund af, at det måske er lidt forvirrende. Eller det sagde du så ikke, men i hvert fald sådan, at jeg forstod det i hvert fald. Men jeg ved ikke, hvad du vil sige. Det er jo bare, det er faktisk et sådan meget sjovt emne, for jeg faktisk, når jeg tænkte over med forskellige YouTubers og folk, der har primære emner at fokusere på, og folk, der fokuserer på flere ting på en gang. Mm. Og hvad jeg har opdaget af en trend, det er, at folk, der fokuserer på flere ting, får mange gange flere subscribers, men de får mindre views på hver deres video. Mm, yeah. Det er en lidt overraskende trend, for at være helt ærlig. Så spørgsmålet også lidt, hvad du... Altså nu kan jeg ikke nogen beviser for det her. Jeg har ikke studeret nok til at kunne sige, okay, det er en faktor, det her. Det er bare, hvad jeg sådan lige har set. Lidt med sammenligning med mine egne ting, lidt med sammenligning med andre ting, og så videre, så videre, så videre. Men hvad tænker man så, at der er det mest relevant for en? Du får flere views på dine videoer, eller du får flere subscribers, og hvordan skal du så gøre dine ting i forhold til det her? Det er sådan et meget sjovt emne, for at være helt ærlig. Det er noget, jeg har tænkt over. Det har jeg nemlig også tænkt over. Fordi at jeg havde lavet en video på et tidspunkt omkring, hvordan man blev mere populær og blev set på YouTube. Fordi at det, jeg fandt ud af, det er, at hvis man kan udvide den her boobs in thumbnail ting her, jamen så er det faktisk, man kan også i teorien lave noget, der er fængende. Altså så længe at det, som man har på titlen og i thumbnailen, den er fængende, jamen, så trykker man på det, uanset hvad. Og så er det, at man får en automatisk view på den måde der. Men om så folk, de ligesom bliver der, det er noget helt andet jo. Om det bliver ved med at subscribe, og det bliver ved med at se dine videoer, det er noget helt andet jo. Og det sjove er jo, at jeg laver ikke thumbnails på mine YouTube-videoer, for at være helt ærlig. Mest fordi jeg er doven. Og så, ja,
Det, og så tænker jeg, jeg tænker ikke så meget over, om folk de klikker på min video. Jeg tænker mere omkring, om folk kan lide det, jeg se, de lide det, de ser. Og at jeg finder folk, som har den samme interesse som mig, når jeg laver de videoer. Mm. Det er sådan mest derfor, jeg laver YouTube-videoer nu. Det er sådan, jeg også laver videoer, fordi jeg vil gerne ligesom møde folk og se folk og få feedback fra folk, hvad de synes omkring mine videoer, og have den samme interesse som mine videoer, så vi kan snakke sammen omkring de forskellige videoer, jeg har lavet. Ja. Yeah. Men ja, det er i hvert fald en ting til eftertanke måske, det ved jeg ikke. Mm. Men ja. Også det der, du sagde med klik og view at view, ikke? Også der har jeg har en video, som er ikke det bedste eksempel nogensinde. Jeg har en video her, ikke lang tid siden, men den har der ikke 100.000 views, ikke også? Mm. Og den har det kraftige søgeord Minecraft Olympics. Og altså, titlen jeg selv fanger jo, og så ligger folk, så får jeg et view. Men jeg havde det problem med den video, de tre episoder, for at være ærlig. Den fik, kan man sige, like en tredjedel dislikes, to tredjedel likes, og det spillede op til, at være halvdelen dislike, halvdelen likes, og jeg fik helt kommentarer, som jeg simpelthen ikke gad deal med. Så man gør, jeg blokerede bare kommentarer og vote op og ned på de tre videoer, fordi jeg gad simpelthen ikke deal med mere. Det var ikke videoer lavet til, at det skulle ske sådan her. Det var ikke meningen, at folk bare fjerner nær, som overhovedet ikke var interesseret i mit content, kom og klippe video, fordi at titlen i sig selv var interessant. Mm. Men jeg har stadig videoen til at ligge, og det er faktisk også en af dem, der genererer pænt mange videoer til views til min kanal. Fordi, ja. Og jeg kan bare godt lide at have videoen til stadig at ligge på min kanal, men den er sådan lidt, den var træls på det tidspunkt, hvor det var, at jeg ikke havde blokeret kommentarer og likes, dislikes. Mm-hmm. Så sådan lidt. Altså, hvis man vil lave en video, som folk skal klikke på, så skal man dele for, at videoen er god nok til, at alle, der klikker på den, hyder den på en eller anden måde. Ja. Og hvis du ikke kan stå frem for det, så vær mere specifik i din titel, så folk ved, hvad de går ind i. Ja, netop. Okay. Jamen, det er også et godt tip, nemlig til alle dem, der gerne vil lave YouTube-videoer. Så. It's a dangerous world. Ja. Men lad os fortsætte til det sidste. Med mindre I har noget, I gerne vil snakke omkring. Ja, det sidste. Ja, det sidste. Ikke så hurtigt. Ja. Nej, men mindre I har et eller andet kommentar, eller et eller andet, I gerne vil dele med folk. Det ved jeg ikke. Jeg føler bare the flow. Yeah. Ja. Okay. Flow. Follow the flow. Men så har jeg da det famøse, hemmelige game til sidst, vi skal lave nu. Ba-ba-ba. Det er en get in anime. Det kan godt være, at det måske ikke er relevant for dem, der ser det, men jeg synes, det er relevant for og sjovt for os. Og hvad, jeg tror, jeg er vildt dårlig til det her. Er det det? Jeg tror ikke, jeg er bedre. Vi kan gøre tre ting her. Vi kan tage et billede og ligesom vise det til hinanden, og så se, hvad det skal forestille os, og sige animeen. Vi kan tage en quote, altså en citat, fra anime-serien. Nej, citat. Ja, og så vide, hvad den handler, og så gætte, hvad det er. Eller vi kan tage en sang, og så gætte på, hvad det er. Jeg er ligeglad, vi gjorde bare. Go. Okay, go. Tag et billede. Og jeg vil gerne starte. Hvad er det, hvis... Jeg vil gerne tage et billede. Okay. You don't know the anime. Oh my god. Og det der er det sjove. Jeg kommer nok til at lige at redigere videoen ind i sådan billedet ind i noget videoen. Hvorfor kan jeg ikke tage det? Sådan der. Ja. Ja. Det. Jeg kommer med en nem en her. Jeg tror, I har begge har set den. Forhåbentlig. Ellers så har I endet liv, ej. Do your research. Men problemet er stadig, at nu skal jeg sørge for, at I ikke kan se på titlen, jo, så I tænker, åh, det er den der. Jeg kan godt gætte den, for det står der lige der. Ja, det lader sig. Ja, det er irriterende. Det er irriterende. Sådan noget der. Og det vil jeg ikke have. Hvis mit internet gider fungere. Come on. Ja, yeah, min internet fungerede ikke på 2 sekunder siden. I kan også begynde med at finde noget, fordi at... Det jeg vil helst ikke, at tage sådan en niche anime, som kun jeg har set, ikke også? For noget? Okay. I kan, imens I lige, hvad der hedder, finder et eller andet, så kan I også lige se på den her billede her. Jeg ved det godt. Hvad er det? Den kender jeg ikke. Den eneste grund til, at jeg har set den anime, det er, fordi jeg blev tvunget til, at den var god. Yes. Yes, det var det. Great! Victory! Victory! 1 point! I get 1 point! 1 point til Heisel. Sådan. Så... For en måned siden, no! For en anden måned siden, så har jeg ikke kendt den. Ja. Men okay,
Hvis I har et eller andet billede, eller et eller andet, I gerne vil lægge ud. Okay, okay, okay. Jamen, skal I prøve at finde en, I kan gætte, eller skal I prøve at finde en, man ikke tror, I kan gætte? Det er begge dele. Jeg kom med en nem en, tror jeg. Jeg tror, det var nem en, men du kan komme med sådan en, du tænker, det kan godt være, en af dem kender det, eller ingen anden kender det, eller et eller andet. Ja, lad mig prøve det. Skal jeg prøve at sende et link? Yes. Okay. Er det et billede? Okay. Et billede. Er det bare go first, eller hvad? Ja, ja. Bare get. Get. Okay, jeg kender ikke det. Okay. Oh, mit net! Okay, nettet det er virkelig dårligt lige nu. Hvad sker der? Det er sådan, det er virkelig tænd, og så er det bare handler omkring, hvem der først ser billedet. come on! Og I må ikke bruge Google billedsøgning. Det er snyd. Jeg har sagt, Et eller andet med Reborn. Ja. Et eller andet. Katsuo Hitman Reborn. Nå, Hitman Reborn, ja. På den hed. Jeg har et billede klar. Oh yes, okay. Okay, jeg er klar til at trykke. Boom. Shit, nej, du ser den! Først. Yes, ikke gætte det. Okay, du kan ikke gætte det. Det kunne være sjovt, hvis I både kan gætte showet og hvad det våben hedder. Okay. Nej, kom nu billedet, mand. Oh my god. Jeg kan ikke gætte det. Okay. Så. Ja, det er Psycho Pass. Og det er en... Exterminator? Nej, hvad den hedder, jeg kan ikke huske det. Nej. Hvad fanden hedder det? Nej, man kan faktisk ikke sige, for jeg ved ikke, om det japanske kalde det var andet end dobbelt. Nej, men jeg ved så ikke... Jeg søgte på de rigtige navne, så jeg burde have det rigtige. Okay. Nej, man kan ikke simpelthen ikke huske, hvad våbnet hedder. Den hedder... Nej, ikke... Den hedder blå pistol. Blå pistol, ja. Jeg ved det. Ej, pisse. Nej, jeg kan ikke huske det. Ja. Psycho. Nej, nu søger jeg efter det gider jeg ikke. Nej, det må du ikke. Nej. Points. Du har 3 points på det her, for jeg har et spørgsmål mere, efter du har givet, om du har givet. No, fuck, okay. Men det er lidt med... Nej. No, nej. Hvem? Nej, jeg... Giv mig et bogstav, giv mig et bogstav. Start med D. Denominator, eller ikke? Denominator. Eller Deminator, eller sådan. Eller noget. Okay. Det er en Dominator. Ja, okay. Ja, fail. Super bonus spørgsmålet. Det der våben der, det er en speciel mode lige nu. Hvad hedder den mode? Ja, det er... Stager af... Ja, det er det der... Nej, det har... Blå pistol. Nej, det hedder... Der er den der... Hvad fanden hedder det nu? Det der mode der, hvor at den... bliver stød. Og så ikke er voldelig mode, eller et eller andet. Det kan jeg heller ikke huske, hvad det hedder. Den her mode, det er Lethal Elimination. Nå, yeah. Mode, der slår folken ihjel. Ja, yeah, det er rigtigt, Godt, thank you. Godt så. Shit. No. Ja, så. Great. Okay. Okay. Så er det vist min tur. Fordi jeg har allerede... Hvis den gider load. Nej, vel lidt. Okay, det skal være en. Jo. Nej. Jo. Den her. Den kender måske ikke, men det kan godt være lidt sjovt. Eller ikke sjovt. Det kan godt være, at I kender den måske, men måske ikke. Den er på engelsk, desværre, så det kan godt være, at måske, at det er lidt for svært. Men nu prøver vi. Den siger, playing a game by yourself is boring. You need a loser to crush so badly, they can recover. Og I kan lige copy-paste quote'en her. Den person, der siger, at det lyder som en rigtig hyggelig en. Ja. I don't know. Nu skulle jeg lige playing a game. Jeg har hørt på nogle steder. Yourself. How boring. You need a loser. Shit. To crush. Loser shit. So bad. Fuck. Hvorfor lægger det? Nå. So badly they can't recover. Det er måske lidt, den er lidt svær. Det er også fordi, jeg vil prøve at se, hvor stor en extension man kunne sætte det op i. Jeg gik lige igennem de animerer, som okay. Jeg har noget med spillet at gøre. Det kunne være altid om alle mulige spil. Okay. Jeg kan ikke huske, at den kode er blevet nævnt i nogen af dem. Okay. Jeg tror det ikke. Ja. Du har heller ikke nogen idéer, Emil?
Nej. Det er fra, hvad hedder den nu? Terror in Resonance. Nej, jeg skulle lige have læst den rigtigt op. Du ikke kan huske Resonance, så er det minuspring. 5 minuspring. Fuck! Nej, det er Terror in Resonance, eller Sanctum no Terror, og det er Five, der siger det. Ja, jeg har ikke set De der to nye, som var vildt hype, den har jeg bare ikke set. Det var da synd. Det var da synd. Jeg kender ikke det der med sådan, og de der, de er hype. Jeg gider ikke, jeg venter lige med at se dem. Ja. En gang, hvor folk har glemt dem. Nå. Nej, jeg tror, jeg har en. Nu skal vi lige. Okay. Okay. Nu skal vi lige. Det er det måske sådan lidt cancer en. Mm. Er det noget, man skal klikke på, eller er det en quote? Nej, det er et link. Okay, jeg er klar til at klikke. Wrong. Eller vi kunne også bare sige, der er en karakter, som hedder Tuxedo Mask. Hvor er han fra? Tuxedo Mask? Ja, hvem er ham? Eller? Hvor er han fra? Nå, okay. Tuxedo Mask. Tuxedo Mask. Hmm. Jeg er ikke sikker på, at I kender det. Eller, det kan jeg svært sige. Tuxedo Mask. Det minder mig om et eller andet. Tuxedo. Ja, også, altså, alt det, jeg har sagt, det minder mig om et eller andet. Men så er det bare, så var det ikke. Mener det faktisk ikke om noget alligevel. Tuxedo Mask nu. Det er da sådan et show, jeg blev svunget i. Quotes til at se. Mm-hmm. Nej, jeg kan ikke komme i tanke om det. Det kommer fra en af mine Sailor Moon. Nåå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  Der er vildt gamle en. Ja. Nej, men jeg kan godt huske det nu. Det ringer en klok, hedder det. Ja, jeg kan ikke anbefale det show til nogen som helst. Nej, det kan jeg heller ikke. Som ikke er pige, og som ja. Hvis man kan holde hovedpersonen ud som et eller andet, så får Gud af dem. Ja, jeg så det sammen med en ven, fordi han blev låst ude af lejligheden, og så var han hjemme med os, og så vi Sailor Moon. Det har jeg tungt tænkt mig at gøre i hans tilstedeværelse, fordi det var hyggeligt nok. Ja. Det er sådan et værste mareridt. Det er sådan, når du lukker øjnene, så ser du det bare sådan. Ja, fuck. Ja. Yeah. Har I nogle andre ting? Eller skal jeg komme med et eller andet? Nej, og ved I hvad? Vi slutter podcasten nu, for jeg skal ned og have is. Okay. Stop. Jeg finder is. Okay, vi stopper nu. Du kommer bare hen til mig, så. Yeah. Okay, hvor er du hen? Jeg er lige sådan, du skal bare sådan 3 km den retning. Jeg peger lige nu, du bliver nødt til at lige kunne se. 3 km den retning, og så skal du dreje til venstre, og så skal du løbe højt op, og så ned igen, og så er du der. Ja, okay. Great. Der er også 42 minutter, holy shit. Men jo, vi har brugt 42 minutter på det her. Nej. Men okay, vi skal da stoppe den jo. Det er også bare mest fordi, at det var lige sjovt at have lidt urelateret anime i det her. Ja. Men det var tak, fordi I begge to ville have været med på det her. Det var da så lidt. Jeg håber, I synes, det var sjovt. Fornøjelse. Jeg håber, I synes, det var sjovt. Det var fornøjelse. Mm. Og selvfølgelig så kommer der en link ned i beskrivelsen til begge to, og alle de andre, som jeg snakker omkring. Og husk at subscribe til Hej Selv, Danske Anime Reviews og mig. Så hej og mig, please. Hej. Så hvis I har nogle afsluttende ord, så vil jeg bare sige, ses til næste gang. Hej nogen afsluttende ord. Stay frosty. Du har ikke noget, Emil, eller hvad? Hvad? Okay, god afslutning. Jamen, så siger vi bare, vi ses til næste gang. Peace. Hvis I vil se Emil, så husk at abonnere, og håber, at I vil dele hans video. Peace!